Velkommen til Digital Legal Learning med mig, Law Story. Jeg hedder Sofie Skrøder Andreasen, og jeg er advokat ved Poul Schmidt Kammeradvokaten. I de kommende 10 år, der skal jeg være jeres underviser i obligationsret. Og obligationsret, det er som bekendt en juridisk disciplin, der vedrører læren om det indbyrdes forhold mellem parternes retsstilling i formueretlige skyldforhold. I dag, der skal vi tale om forsinkelse. Når man indgår en aftale, så vil der som udgangspunkt også være aftalt et tidspunkt, hvor aftalen den skal opfyldes. Og hvis den ikke bliver opfyldt på det tidspunkt, jamen så kan der være tale om forsinkelse. I forhold til selve opfyldelsestidspunktet, jamen så skilles der mellem forfaldstidspunktet, handlingstidspunktet og frigørelsestidspunktet. Forfaldstidspunktet, det er det tidspunkt, som er det tidligste tidspunkt, hvor kreditor kan kræve, at ydelsen bliver erlagt. Det forekommer, at debitors pligt til at erlægge ydelsen ikke indtræder på forfaldstidspunktet, men først når en kreditor retter henvendelse og kommer med et påkrav om, at ydelsen skal erlægges. I sådan nogle tilfælde, jamen så taler man om et handlingstidspunkt. Og endelig så betegner frigørelsestidspunktet det tidspunkt, som er det tidligste tidspunkt, hvor debitor kan frigøre sig for forpligtelsen. Hvis en ydelse ikke er leveret på det rette sted og på det rette tidspunkt, jamen så indtræder der misligholdelse i form af forsinkelse. Der vil være tale om en forsinkelse og dermed misligholdelse, selvom debitor at lægge ydelsen på et senere tidspunkt. Et eksempel på en forsinkelse kan være, hvis en maskineforhandler og en landmand den 30. april indgår en aftale om køb af en traktor. Landmanden vil gerne nå at flytte rundt på nogle maskiner i sin lade, sådan der er plads til traktoren. Og det skal altså ske inden levering. Så maskineforhandleren og landmanden de aftaler, at leveringen af traktoren skal finde sted efter landmandens påkrav i perioden fra 1. juni til 5. juni. Efter at have gjort plads i sin maskinhal, så retter landmanden henvendelse til maskinforhandleren med et påkrav om, at traktoren skal leveres, og det gør han den 5. juni. Forfaldstidspunktet for maskinforhandlerens erlæggelse af traktoren er altså den 1. juni, det tidspunkt, hvor man aftalte, at der kunne sendes et påkrav, men handlingstidspunktet er først den 5. juni, eller straks efter den 5. juni, og det er så frigørelsestidspunktet. Derfor så er der ikke tale om forsinkelse, hvis traktoren ikke bliver leveret den 1. juni, men hvis traktoren først bliver leveret den 15. juni, det vil sige 10 dage efter, der er kommet påkrav, jamen så vil der efter omstændighederne være tale om forsinkelse, når landmanden har bedt om at få den leveret straks efter den 5. juni. I forhold til opfyldelsesstedet, som også er relevant, når man taler om forsinkelse, jamen så afhænger det igen af forpligtelsens karakter. Nogle forpligtelser er bundet til et bestemt sted, og i andre situationer så vil opfyldelsesstedet bero på aftalen mellem parterne, eller bestemmes ud fra nogle øvrige omstændigheder. Hvis der er tale om køb af løsøre, så sker leveringen som udgangspunkt hos sælger. Hos sælgers private bolig eller på sælgers forretningssted. Der gælder dog en række undtagelser i forhold til opfyldelsesstedet. Hvis der nu er tale om forsendelseskøb, så anses levering for i et handelskøb sket, når genstanden den er overdraget til fragtføreren. Altså hvis man nu kunne sende traktoren med GLS, jamen, så vil leveringen ske, når man overleverede traktoren til GLS. I eksemplet med traktoren er det således udgangspunktet maskinhandlerens forretningssted, der er opfyldelsesstedet. Det er også opfyldelsesstedet for vederlaget for traktoren, eftersom der er et gammelt ordsprog, der hedder pengeskyld er bringeskyld. I dagens Danmark er der jo ikke ret mange, der bringer kontanter. Men hvis man har lyst til at betale for sin traktor kontant, jamen så skal man altså komme med kontanterne til sælgerens forretningssted. I de fleste situationer i dag vil der dog være tale om en pengeoverførsel på, altså via netbank eller via et indbetalingskort. Der gælder dog en række undtagelser i forhold til opfyldelsesstedet.
og leveringsstedet. Hvis der for eksempel er tale om forsendelseskøb, jamen så anses levering i handelskøb for sket, når det er overgivet til fragtføreren. Det vil sige, hvis maskinforhandleren og landmanden havde aftalt, at maskinforhandleren skulle lade et fragtfirma transportere traktoren til landmandens maskinhal, så ville leveringen finde sted, når maskinforhandleren overgav traktoren til fragtføreren. Det vil så også sige, at hvis der sker overlevering til fragtføreren på opfyldelsestidspunktet, jamen så vil der være tale om forsinkelse, og så vil man kunne gøre misligholdelsesbeføjelser gældende, og i yderste konsekvens, jamen så kan man hæve aftalen. Det vil altså sige, hvis der ikke sker overlevering til fragtføreren på opfyldelsestidspunktet, jamen så vil der være tale om forsinkelse, og så kan man gøre misligholdelsesbeføjelse gældende. Og i yderste konsekvens, så kan man altså hæve aftalen. Det skal jeg nok komme tilbage til på et senere tidspunkt i undervisningen. Og tak fordi du kiggede med. I næste episode, jamen så gennemgår jeg risikoens overgang, som også er en central del af obligationsretten. Jeg håber, at du har fået noget ud af det, og du vil kigge med, når jeg underviser i de andre obligationsretlige emner. Jeg håber også, at du vil kigge lidt rundt på My Law Stories andre features. Det kan være The Personal Talk, The Legal Talk og de andre undervisningsserier, der ligger på My Digital Learning-platformen.